tidligere på RAC. Jeg elsker babser og kylling. Du elsker babser og kylling? Nej. Det tror jeg, der er rigtig mange drenge, der godt kan. Undskyld for helvede. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RAC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en episode af kæmpe YouTuber, showet, hvor jeg lover sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. I dag der har vi Benjamin Jønsson i studiet, som har nogle sandheder, han gerne vil have ude på bordet. Forresten, Benjamin, din trøje, den er pisse irriterende. Den minder om den der satanste flimmerskærm. Sådan er det. Ja, det er det vel. Men hvad hedder det, Benjamin? Du er blevet så gammel, at du snart skal til terminsprøverne i 8. klasse. Hvordan har du ellers forberedt dig til det? Fabbet i klassen. Fabbet i klassen? Artig dreng i skolen. Din lærer synes, det er godt, at du gør det. Er det sådan noget, du får lektier i? Ude hos min mormor. Okay, en mormor, der specialtræner i fabning. Okay, bare glem, jeg spurgte. Er der ikke en anden måde, du kan tilfredsstille din sexsøster på, Benjamin? Eller hvad har du måske tidligere gjort? Tisset på din vens seng. Så det var dig, der havde pisset min vens seng? Jeg endte med at få en kagerulle op i røven, fordi han mente, det var mig. Altså, der var altså kun min ven og jeg den aften. Så du har bare kravlet ind af vinduet om natten? Hvad fanden er der galt med dig? Okay. Det skal du sgu da ikke grine af. Er du psykopat, eller hvad? Med de syge tendenser, du har, hvordan skruer du egentlig på natklubberne? Er det overhovedet til at spørge? Hvem vil køre mig? Hvem vil køre mig? Yep. Jeg skulle ikke have spurgt. Og for resten, der skulle da ikke nogen, der sidder sådan her på deres drenge stiler, når de hygger sig, vel? Jeg må være ekstremt modig, men nu stiller jeg altså mit næste spørgsmål, Benjamin. Hvad var det sidste, du sagde til en pige, da I hyggede sammen? Der hvor vandet løber ud, der er ikke ret meget space. Okay, det var en virkelig sød måde at sige. Der hvor sædet det løber ud, der er der ikke ret meget plads på grund af den fede dame. Det synes jeg er meget dumt at være det. Dumt at være fed? Wow, hvor er du flink. Det går jeg ikke ind for, at man er. Så skulle du jo næsten have været den YouTuber, som min kæreste blev kærester med. Lad mig stille et helt andet spørgsmål. Når du for eksempel løber tør for chokolade, hvad får du så til dessert? Skidt i bukserne. Fy for helvede, og æde det til dessert? Det kunne være en channel måske på et eller andet tidspunkt. Så foretrækker jeg fandme at spise min egen mad. Jeg er sådan en type, jeg synes, man skal give tingene en chance. Nej, Benjamin. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for det. Denne gang, så ses vi igen på mandag.